Hej alle sammen. Lige en hilsen fra Studsgård Friskole. Jeg hedder Jørgen Madsen og er skolens nye leder. På alles vegne vil jeg lige sende en hilsen til jer, at vi glæder os til at se jer. Jeg står i skolens nyrenoverede fælleslokale, som vi også skal bruge til billedkunst, og lærerne har slidt og har slæbt for at få møblerne flyttet rundt i alle lokalerne, og vi har haft rigtig god gavn af mange unge drenge udefra. Tak til forældre og støtteforeningen, som har renoveret dette her lokale. Jeg bevæger mig nu i gangen, som også er fuldstændig nyrenoveret, for hurtigt at gå ud til skolegården, hvor Mogens har været i gang med rive, skuffejern, højtryksrenser, græsslåning osv., for at gå over til undervisningsbygningen, som drengene fra lokalsamfundet og lærerne de sidste par dage har klargjort. Samtidig også en stor tak til forældrene, som selvfølgelig har gjort rent. Så vi mener, at vi er snart ved at være klar til at modtage eleverne. Det er vi i hvert fald på mandag. Vi har jo altså stadigvæk lidt sko og støvler fra sidste år, en vandpistol og nogle jakker. Jeg bevæger mig op på første sal, hvor I lige skal se første klasses lokale, hvor Nina og Vivi vil modtage eleverne på 0. til 1. og 2. årgang. Jeg bevæger mig lige herhen for enden, og I kan nok lige skimte Emil fra Lønneberg i loftet. Vi har også Cirkeline, og så lige et kort view hen over klassen.